Klikkertræning kan være en helt vild sjov måde for børn og heste at interagere med hinanden på. Her bruger jeg hegn til både at skabe en sikker afstand og en barriere mellem Karisma og Oliver, så idéer, leg og bevægelse kan blive frit spil. Der er ikke det store fokus på præstation, andet end vi skal klikke og belønne hesten, når den følger vores initiativ i den her leg, hvor vi spejler hinanden. Det kan fx være, at vi følger hinanden i overgangene, i de forskellige gangarter. Vi kan lave temposkift, ligesom vi laver her, kan trave langsomt. Det er, hvad vi prøver at lave et stop. Og når vi klikker og belønner, så er det altså vores måde at fortælle hesten på, at den gør noget helt rigtigt, og vi gerne vil have, at den skal gøre det igen. Det vi prøver på her, det er at trave, og så se om vi kan invitere Karisma til at lave et anspring til galop. Og det er ikke altid lige så nemt, så vi prøver bare igen. Først trave langsomt, og så sprinter, og se om han har lyst til at følge med. Og der var galoppen, så vi er klar til at klikke igen, og belønner her over hegnet, hvor det er altså nemt for hesten at holde afstand. Vil du have mere inspiration til klikkertræning, arbejde for jorden og samarbejde med din hest, så følg med på Ellensauer Hestetræning. Vi ses!